Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere footy-spiller PC, skulle jeg sige. PS4, vi spiller igen, Infamous Second Son. Hvad fanden er alt det her lilla, lyserød lilla i noget? Åh, total nøje, om de lige kan det her. And your brother is asking for your help and trying to stay alive. If you won't do it for me, then do it for the tribe. Nå, det er alt det her LED noget, man får power for nu. Før så var det røg, man fik sin kraft for, men det her er altså ikke mere. Men vi skal et eller andet sted hen, jeg hører ikke lige, hvad han siger. Thank you. I'll let you know what I get. No, I don't want to know what you get. Goodbye, pouting Reggie. Boom. Hey Fetch, you know those glowing boxes? Åh, det er så nice, man kan det her nu. Så det er sgu Well, I think I figured out a way to use them to like tap into more powers for me. Var der nogen, der skød efter, men det ved jeg ikke. And I thought maybe you'd like to tag along, you know, maybe talk me through the news. Jeg synes fedt nok, men den er blevet meget længere, den her. Total nice, man. There's my sweet girl. There's supposed to be one of those things at second and main. Åh, det er svært i stedet for, når vi har fået, mand. Vi har fået en ny opgraderings ting. De går helt amok, de gør. Fuck, det er langt væk, vi må. Hvis det ikke går ned i vandet, så siger de, det er too cold, og så går de helt amok. Hej! Så nu går de amok på mig. Jeg gider ikke at bruge tid på lige at dræbe dem, for det tager for lang tid. Jeg vil gerne i gang med en mission i stedet for. Så vi flygter bare som nogle små kyllinger. Kæft, det er langt væk, mand. Og nu går det amok på mig sikkert. Men det er godt, vi lige kan lave den her. Vi skal vel... Og så, nå okay, så får vi alt power for alle de der LED'en nu. Alt det der LED-lys der. Meget sjovt. Men det er bare lige, hvor vi skal hen, om vi skal hen, om vi skal op på taget igen. Vi synes, om vi skal op her. Jamen, så gør vi da bare det. Vi skal lige hurtigt vente mig til, at jeg skal op sådan her. Hey, Fetch, it's over here. Yeah, I'm cool. Conduit trackers and peace and ice, man. Well, wait till you see this. Det er... Åh, 2 sekunder. Jeg skal lige hurtigt herover. Jeg skal bare lige holde øje med, om min ting optager. Nå, det gør den sgu. Hvad var det, vi skulle? Vi skal vel herover et eller andet sted. Nå, er det den der? Skal vi ødelægge den? If something just hadn't seem like such a good idea. You're on your own. Så. Spændt på, at vi får en ny sindssyg opgradering. Ej, hvor sindssygt, så bliver det sådan på en måde lammet eller sådan noget. Det tror jeg. Hey, you guys seen a girl, kind of short, purple hair? No mercy. Shoot to kill. Sådan. Yeah, I heard gunfire. Those little things can track you. No, I think they were just on patrol. Well, I found another one. I left you signs to find it. See it? It's a neon marker. Yeah, got it. Follow those. Vi skal... Vi skal følge et eller andet, eller sådan noget. Oh. Hvad fanden? Follow et eller andet clue. Det er nok den her vej, så. Eller clues er det, så. Hey Fetch, just stumbled across a bit of your handiwork. Think maybe you want to dial it down a notch? Nej, hvor er det fint lavet. Or maybe you don't feed the fury. It'll starve to death and you become a people person, like me. Or maybe you can bite me. Skal vi herover? Så er det ligesom sådan en vej der, en vej viser til et eller andet sted. Hvor skal vi så nu hen? Skal vi den her vej? Where are we going? Vi skal nok herop. Jeg tror, hun står herop. Yeah, take that, you poison peddling garbage. It's what you deserve. Okay, så ja, nu skal vi ned til ham. Vi skal ikke dræbe ham nu, så gør vi sådan der. Så får vi kigge op i venstre hjørne. Nå, jeg synes ikke, hun ser det så meget der.
Skal vi videre eller hvad? Nå, der er, der er sådan en der. Der er nye kræfter. Det er spændende at se, hvad vi får. Nu så jeg det ikke engang. Dude, you okay? Yeah, yeah, you still need help. L1. Don't need it, but I'll take it. Åh, hvor nice. Fuck, hvor nice. Den springer sådan i det. Prøv at se her. Fas. It's that guy again. Godt. Skal lige holde på den her. Sådan. Lad os håbe, vi kan få nogle flere upgrades. Ej, nu skal det igen, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden det er noget med mit HDMI-kabel, der fucker med mig. Der er sort skærm nu, er der ikke for jer? Jo, det tror jeg nemlig, der er. Nej, det er der ikke engang. Det er kun for mig. Jeg tror, det er kollapset fuldstændig nu. Prøv lige at vente 2 sekunder. Så er vi klar igen. Jeg tror, det virker nu. Nu kan jeg i hvert fald se skærmen, og det kan I også. Men vi skal derop nu, så lad os gøre det. Hvad fanden er det der? Det er vel den, der vi skal nakke. Nej. Hvad fanden er det så? Hvor fanden skal vi hen? Der er en blot der. Mærkeligt. Nå, vi skal nok følge et eller andet sted her. Vi skal nok gøre ligesom før med at følge det. Følge det. Sådan der. Hvor skal vi så hen? Skal vi derned? Ah. Sådan der. Prøv lige vente mig til, at man bare lige kan gøre sådan der. Vi kan ikke bruge røgen mere. What? I lost smoke? Nej, vi kan ikke bruge... What's the point of getting new powers if you have to trade in the old ones? Desværre... Sådan en der, lige fucking grineren. Så får vi nemlig... The power. Skal helt ned for helvede. Det er også meget power. Nogle upgrades. Ja, det er nok en god del at tjekke dem. Det var ikke der. Der. Det er simpelthen... der. Kæft, jeg har fået nogle masse nye ting her. Hold da op. Den kan vi ikke tage. Sådan der. Det var vist ikke eneste. Vi skal herop. Sådan der. Hvor skal vi så hen? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Herhen, sådan der. Op med dig. Med dig. Fanden, vi skal herover nu. Nej. Skal vi åbenbart følge et eller andet her? Skal vi tilbage? Flabet. Sådan der, nu ved jeg, tror jeg godt, hvad det er. Nu skal vi følge de der. Sådan der, nu. Nu går det simpelthen bare så godt. Skal vi herop? Vi skal herop, du ved ikke, altså.
Hvor skal vi så hen? Where am I going over here? Så nu går de amok på mig, tror jeg. Så må de da bare gøre det. I don't care. Hvor skal vi hen nu? Så vi skal herop. Why? Eller hvad? Hvis det er den herude, når hun står derude. Hvor skal hun stå helt derude? Det er sgu da dumt. Hov, ej. Så er der en fute. Ah, fuck mig godt. Det sidder fast. Prøv at vente. Så vil vi lige gå ind og sige her. Restart. Det kan vi sgu da ikke engang. Fuck. Jamen, hvad gør jeg, hvis vi sidder fast? Hvorfor kan vi ikke gå ind her? Save game, load game. Det tør jeg sgu da ikke. Prøv at vent. Ej, stop. Prøv at vent. Prøv lige at save først her. Sådan der. Yes. Sådan der. For helvede, mand. Sådan, og så loader vi. Der. Lad os prøve at tage den. Lad os se, hvor vi ender. Det bliver spændende at se. Om det er fuldstændig fucked up, eller hvad. Jeg tror ikke, vi kan spawn det igen, altså. Men lad os se på det. Når den eventuelt gider at komme. Kom så, kom så, kom så. Ba-da-da-da-da-da. We're just waiting. Sådan der, yes, sådan der. Hvor er vi henne nu? Nå, ja. Hvornår er man? Et eller andet sted her hen af. Og jeg glemmer hele tiden, at man kan gøre det der. Just keep following the markers. So, how do you like killing those dealers? It's a fuzzy joke, ain't it? I just taught him a lesson and left him to think things over. I didn't kill him. Hold op med det der. We have powers. They don't. Means we have to be the better people. Ej, nu går de alle sammen amok på mig. Yeah, whatever. Hvor skal vi hen? Vi skal vel den her vej, tror jeg. Vi skal følge de der lyserøde fuckers der. Eller hvad? Jeg tror faktisk ikke, at vi skal. Vi skal herover. Vi skal bare lige på rette spor, så vi lige kan få fordybelsen i, hvor fanden det er han. Vi skal vel op her. Yes. Ja, den er deroppe. Skal vi se, hvor den næste er. Den er derhen. Jeg skal så lige vende mig til, at man lige skal løbe op her. Det kan jeg sgu godt mærke. Sådan her. Så her. Og så det derhen. Og så er den næste herovre. Og så fortsætter vi bare. Sådan der. Sådan der. Why are we so going? Herhen. Det, jeg tror der var noget sniper eller andet, eller andet fucked up. Skal vi herhen? Where are we going now? Der er power i dem der, mand. De er totalt lille, mand. Total crazy. Så det er bare lige hvor vi skal hen nu. Vi skal derover. Nå, jeg ser, så er vi her igen nu. Hey, there it is.
Go ahead and get your convulsion on. Hej, hej, hej. Sjovt. Så. Så er jeg spændt på at se, hvad vi får nu. Den dræber den der. Jeg tror, det er de der raketnogen, man også havde med det der røg der. You first. Ja. Det virker sgu da ikke. Nå, vi skal holde den. Ah. Nu har vi bare ikke flere. Prøv at stoppe det. Det er også R1, vi skal trykke på. Okay, sådan der. Pissegodt. Er der flere af de der fuckers? Time to pick up the trail. Nå, skal vi follow igen? For the last, et eller andet. Ja, ja. Wee. Sådan der. That's very nice. Jeg tror, hvor fanden skal vi hen? Nu tror jeg lige, jeg mister den her. Kan vi ikke se, hvor vi lige skal... Oh, vent. Nej, det hører bare, så må vi lige prøve at gå herop. Man get a better, better outsyn. Hvor fanden var den anden hen? Jeg tror, vi skal op her. Yes. Skal vi videre hen her? Sådan der. Det er bare irriterende, at man ikke kan holde den her ind, og så bare gå fuldstændig amok med den. Men sådan fungerer verden altså ikke. Hold op med det der. Hvor fanden er den næste herinde? Ej, nu mister vi den. Mødsted vi den. Gå væk med dig. Åh, den er herovre. Fetch, I see you started taking these dealers down alive. Can't help but think I had something to do with that. Yeah, all you egomaniacs think you're the reason for everything that happened in the world. No, I don't think I'm the reason for everything. I mean, just your highly visible change in behavior, that's all. Og så mistede vi den. Hvor er den henne? Hvor fanden blev den derinde? Var der, ikke? Så må vi lige tænke. Skal vi nok den her også? Hej. Måske op på taget. Gå nu væk med jer, mand. Åh nej, ikke ham der, han er sindssyg. Vi skal herover. Sådan der. Det var flabet det der. Ja, det var sgu da dumt. Det var sgu da en dum vej. Det er sgu ikke fordi det er lige så nemt, så kan vi komme op her. Åh, den der. Ej, flabet. Flabet, mand. Nå, så står hun sgu der, du. Nej, det var sgu ikke engang hende. Fuck, hvor fedt, mand. Skal vi hele vejen derop? Det var en lang tur op der. Der må være højt her. Åh, hvad er det? Hej. Der må være god udsigt her. Ja. Yeah. Så er det bare lige, hvor vi skal hen. Nu vil jeg godt tænke mig at vide. Before we do anything stupid. Vi skal herhen. Så små hun er dernede. Okay, nu kommer der en Epic Master. Er I klar? Okay. Hun så der. Hvor fanden er hun henne? Nå, hun står der.
Hun står der og hygger sig. Hvor fanden blev den der af? Det var den. Pissefedt, hva'? Og ja, så går han bare helt amok. Hvordan må jeg lave den? Nå, det er den der. Det er den der, hvor man skal tage alle de der... Eller det... Åh, den dræber bare, mand. Hoho. Den flinser bare alt, den der. Shit, mand. You know, anytime you want to actually hang around for one of these things... I've been thinking about what you said before. About the drug dealers on the street. Oh yeah? The way I was, lost smoke? Well, what's the point of getting new powers if you have to trade in the old ones? Find a supplier? That'll change things. Well, I'm glad to tag along. Make my... You make up the food chain, just... I don't think I've ever actually changed anything before. Sure. It'll be a date with a death toll. I'll give you a call if anything comes up. Sådan der, så klarede vi den Light It Up hed missionen. Og ja, jeg vil sige tusind tak, fordi du så med i den her episode. Og ja, håber du nød den. Hvis du nød den, så må du gerne lide et like. Og så må du også meget gerne gå ind og tjekke min t-shirt shop. Spreadshirt, eller footy pump som spreadshirt pump, eller flot footymerchandise.spreadshirt.dk. Der er link nede i beskrivelsen også, hvor du kan få t-shirt og trøjer og tantops og kopper og kasketter og en musemåtte også, har jeg næsten lige fået lavet. Og så mobilcovers til din telefon, hvis du vil have sådan en. Der er til iPhone og sådan, så der er desværre ikke nogen til en HTC One, som jeg har. Det er pisseirriterende. Og der er også til iPads og sådan noget. Så kan du gå ind og tjekke det. Det er ikke verdens dyreste priser. Jeg synes, de er fine nok. Og der er en link nede i beskrivelsen. Det har jeg sagt. Men I må have en rigtig dejlig dag. Så ja, vi ses. Hej.